Sæsonen nærmer sig med hastigt skridt. FC Helsingør signer nye spillere, og søndag eftermiddag vandt holdet 4-0 over Nykøbing FC. Vi skal tale Nordic Bet Liga-sæson, og så skal vi selvfølgelig også tale lidt med vores gæst, vi har med i dag, som vi har glædet os rigtig meget til at få med i studiet her. Velkommen til dig, der lytter med til Helsingør Fan Podcast. Mit navn er Dennis Hønneke. Jeg skal vanen tro lægge ud med at byde Mads Hussing. Velkommen, Mads Hussing fra Frederiksborg Amtsavis og SN.dk. Velkommen til dig, Mads. Mange tak. Mads, jeg skal lige en gang. Seriebolden, den ruller jo ude i det nordsjællandske igen. Har du været ude og set noget seriebold her i weekenden? Ja, det har jeg. Det er jo fantastisk at komme ud på stadion igen, og det kan man også mærke, at det synes folk også. Altså, der kommer rigtig mange på stadion rundt omkring. Det er virkelig godt. Jeg var i Allerød og se fodbold. Så det er en stor oplevelse. Altså, det er virkelig godt at komme i gang igen. Og alle de her hold, som jo reelt ikke har spillet kamp siden oktober sidste år, man kan mærke på dem, at de har glædet sig. Ja, det har jeg også. Du var også i Hundested for et par uger siden, ikke? Jo, det var jeg. Der var 200-300 tilskuere, og jeg var så i Frederikssund en fredag aften med 436 tilskuere til en kamp i Frederikssund, ikke? Det er rigtig godt. Det er det virkelig. Jamen, dejligt at høre, og velkommen til, Mads. Jo tak, du plejede altså at spørge, om jeg var ude at fiske siden sidst. Det var egentlig det, jeg havde forberedt mig på. Men jeg troede faktisk selv, du ville sige det. Ja. Har du været ude at fiske? Ja, det har jeg. Det kan du tro, jeg har. Hvor er det? Jeg har været ude hele weekenden og fiske karper og store harper og sådan noget. Ja, det er dejligt. Og nu kan du godt gå videre. Ja, det er fantastisk. Jamen, fra cementens egen fiskeriminister, som sagt. Jeg vil sige det sådan her, Mads. Jeg glæder mig faktisk hver gang til at optage podcast, uagtet hvilken gæst vi har med. Så glæder jeg mig faktisk til at få en god fodboldsnak. Jeg må sige, at denne her gang her, der har jeg faktisk glædet mig lige en takt mere, end jeg plejer. Det kan jeg godt forstå. Det har jeg også. Og hvis jeg skal være helt ærlig, jeg har gået sådan og tænkt på, hvordan jeg skulle introducere vores gæst i dag. Fra byens adopterede søn og borgmester, og jeg ved ikke hvad. Det tror jeg faktisk bare, jeg vil lade ligge, fordi at jeg kommer til at sige det forkert alligevel. Men jeg vil i hvert fald gerne have lov til at byde velkommen til Christian Lønstrup, der sidder her ved siden af os. Tak skal du have. Det var flotte ord. Og jeg tror, man kunne sætte rigtig mange flere ord på. Der er rigtig mange Helsingør-fans, som fortsat har et stort hjerte for dig, Lønstrup. Du har sat dit store, markante aftryk på den her klub igennem mange år her. Ja, og som der er nogen, der nævnte, så hed det næsten FC Lønstrup, og det gjorde det selvfølgelig ikke, men det er klart, at den her klub har betydet så mange ting for mig, specielt som træner, og jeg savner den også helt inde i mit hjerte. Så når man ringer herop fra og spørger, om jeg vil være med til at være en del af det interview, så siger jeg selvfølgelig ja. Og det er jo, det synes jeg er fantastisk, også fordi at jeg tror, vi er en del Helsingør-fans, som ligesom mangler at få lukket nogle ting af os omkring dit stop. Men det vender vi tilbage til lige om et øjeblik. Men i hvert fald, velkommen til, Christian. Tusind tak. Lad os kaste os ud i det. Det er faktisk mere eller mindre præcis 2 år siden, at du stoppede i klubben. Efter hvor mange år blev vi? Var det? Jamen, jeg kom i 2010. Det er jo mange år siden, 10 år siden, og der var jeg lige kommet ind fra Italien. Jeg kan huske, Benny Gall ringede til mig, da han var chef for 2. divisionsholdet, og spurgte, om jeg havde lyst til at være hans assistent. Og der tænkte jeg lidt, ja, det kunne da godt være. Nu var der gået en 3-4 år efter, at jeg stoppede som aktiv. Jeg var begyndt på min A-træneruddannelse og søgte et eller andet sted, hvor jeg ligesom kunne lære lidt mere. Jeg ville gerne være toptræner en dag. Og så kendte jeg jo Benny fra min tid inde i FCK. Målmændene, de er jo lidt specielle undervejs, når man spiller med dem, men jeg har altid haft et godt forhold til Benny. Og kvæg vores samtaler omkring lidt forventningsafstemning, så fandt jeg ret hurtigt ud af, at det kunne godt være et godt match. Så der kom jeg op i 2010, og var her som assistent under Benny ind til sommeren 13, mener jeg det var. Hvor jeg så blev kontaktet af AB, hvor Thomas Nørgaard, ham den lille lidt halvrunde træner, som også var i Lyngby, ringede til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at være assistent i 1. division, i stedet for 2. division. Og på det tidspunkt havde jeg været 3 år i Helsingør, og havde lært en masse om 2. division, og måden at spille på, og spillerne. Så jeg var lidt nysgerrig på, hvad der skete længere oppe i systemet. Og der var jeg så kun et halvt år. Og så kan jeg huske, at Benny ringer til mig i
slutningen af det år der og siger, at han havde regnet med, at han skulle være til forhandling om at forlænge kontrakten og sådan noget. Og sådan lidt kort fortalt, så var han lidt i chok over, at Helsingør ikke ville beholde ham. Og så var jeg jo nødt til at snakke lidt med ham og forklare, at ja, Benny Lidegaard går videre og sådan noget, fordi han var rigtig glad for sit job. Jeg var selvfølgelig ked af det på hans vegne, og jeg havde det egentlig meget godt i AB som assistent. Og så ringer Helsingør til mig dagen efter. Jeg tror, det var Finn Moshold. Jeg kan ikke lige huske, om det var, eller om det var Gellert. Og de ville gerne have mig op til et møde i Helsingør. Så var jeg jo nødt til at ringe til Benny, og ligesom nærmest undskyldning sige til ham, Benny, jeg har altså fået tilbudt dit job. Og det gjorde ikke tingene meget lettere for ham, men jeg var nødt til at være ærlig, så han ikke havde en fornemmelse af, at det var ligesom mig, der havde stukket ham i ryggen, og det var det absolut ikke. Jeg vil gerne være sådan meget klar omkring og ærlig omkring, hvad der sker, og specielt over for Benny, for han har et temperament. Så, og det var så, han er jo træner i Birkerød i dag. Ja. Snakker med ham en gang imellem. Og så endte det jo med, at jeg blev ansat heroppe, og så fik Benny mit job i AB, så vi lavede sådan en switch, fordi jeg tænkte, jeg var nødt til at gøre et eller andet. Så jeg snakkede ham ind til AB, fordi Thomas Nørgaard stod og manglede en assistent, og det viste sig egentlig at være ok. Så jeg landede heroppe i januar 14, mener jeg det var, hvor jeg ligesom startede fra nul. Jeg kendte selvfølgelig godt klubben og alle spillerne, men jeg var godt nok nervøs for, at jeg lige pludselig skulle være cheftræner, fordi jeg havde været assistent i på det tidspunkt i 4 år. Og det skal man jo være i starten af ens trænerkarriere, men på et eller andet givet tidspunkt skal man jo videre for at rykke sig lidt som menneske. Og det var så tidspunktet, viste sig at være det rigtige tidspunkt, men jeg var lige lidt i tvivl om, jeg kunne magte det, om jeg kunne styre det, være cheftræner, alle skulle kigge på mig, og det var mit ansvar det hele. For det der med at være assistent, det er ligesom at ligge i sådan en varm rede, ikke? Sådan en fugleunge, der har det smadret godt, og er ikke de helt store krav, og man følger bare med the flow. Du er med i maskinrummet, du er med til at styre det hele, men det er ikke dig, som folk kigger på. Nej, og jeg kan huske dengang, jeg blev ansat i 10 under Benny som assistent, og sagde til ham, jeg vil gerne være med, jeg vil gerne være din assistent, men jeg skal have indflydelse på det, der sker. Jeg gider ikke bare gå rundt og sætte toppe op, og så ikke have at kunne fortælle, hvad jeg synes, der skal ske. Det er selvfølgelig ikke mig, der skal bestemme, men jeg vil gerne have, at du lytter til mig, Benny, en gang imellem. Og det sagde jeg også i AB under Thomas Nørgaard. Og sådan har jeg altid egentlig haft det. Altså, jeg har det faktisk bedst, hvis jeg har indflydelse på de ting, der sker. Jeg skal ikke være ham, der bestemmer det hele, heller ikke når jeg er cheftræner. Men jeg har nogle idéer og nogle tanker, og dem kan jeg godt lide at dele med den anden træner. Og det er jo vigtigt i dagens Danmark, at man i hvert fald er 2 trænere. Så de sidste 4 år som aktiv træner i Helsingør, hvor jeg var chef, der så jeg mig ikke så selv som den store leder, men det er klart, det er et step op, når man lige pludselig har ansvaret selv. For at the end, så er det jo mig, der står med lorten et eller andet sted, når det går skidt. Og det skal man jo forstå. Så der kommer jo større og større konsekvenser, når man cheftræner. Men jeg havde det super godt i Helsingør i 8 år, og det var mange, mange år, vil jeg sige. Men det gik hurtigt. Det er sådan, når man har det godt og hygger sig med en masse spillere, så går tiden jo. Men med tanke på det her med den fulde fokus på en cheftræner, der var du i anden division der, ikke? Ja. Altså, sådan, hvordan sådan, du ved, så begyndte lige pludselig at rulle med første division, og så sker det helt sådan ultimative derovre i Viborg. Og det her. Altså, kunne Lønstrup også sådan selv følge med sådan rent mentalt omkring sin egen rolle? Det gik hurtigt, men jeg er så involveret i det, jeg laver, og så fokuseret, så ja, det er ikke altid, jeg tænker på, om vi er første, anden eller Superligaen. Altså, vi havde så stort et flow af spillere ud og ind, og jeg ville gøre holdet bedre og skabe en spillestil. Altså, der var rigtig mange ting. Jeg tror, udfordringen var, at omgivelserne, kunne de følge med det, jeg egentlig lavede med de her spillere. Og det var også derfor, at vi tog konsekvensen, og Janus blev ansat, og jeg gik på fuld tid, fordi i starten havde jeg et job ved siden af, jeg var ansat inde i spillerforeningen. Der arbejdede jeg fra 8 til 3, og så tog jeg herop og trænede fra 17 til 19, og så skulle jeg også lige bade, og så var det lige møder, og så var jeg hjemme kl. 9-10 om aftenen, og så brugte man også hele lørdag på at træne og se nye eventuelle nye spillere og modstandere, og så bruger man jo også søndagen på at afvikle kamp og holde oplæg og sådan noget. Så man skal jo ikke være Einstein for at kunne regne ud, at der snakker vi tæt på 70-80 timer måske
Men det var ikke et problem for mig i starten. Men det er klart, at jo større vi bliver, jo mere vi vokser, jo mere ansvar, jo mere tid jeg skal bruge, så var jeg nødt til at sige til klubben, at vi er nok nødt til at prøve at finde en fuldtidsstilling til mig. Jeg behøver ikke at skal tjene milliarder, men bare så jeg kan få tingene til at løbe rundt, fordi ellers så brænder min hjerne sammen. Jeg var ikke noget dertil, men jeg prøvede ligesom at være på forkant med tingene, for jeg kunne godt se, at der var potentiale i det, vi lavede. Altså, jeg kunne se ret hurtigt, at der var potentiale i spillerne, der var potentiale i klubben, og tidspunktet var egentlig rigtigt nok. Fordi da jeg var assistent under Benny, var vi jo tæt på at rykke op nogle år. Af forskellige årsager rykkede ikke op, men man var lige ved næsten, og det var jo ligesom det, jeg skulle have ud gennem mit system og de spillere, jeg hentede. Så det var meget intenst, og jeg tror aldrig, jeg har kigget på det tidsmæssige i Helsingør med antal timer om ugen og måneder og år og sådan noget, fordi jeg var så grebet ind i alt, hvad der skete, og jeg havde en finger med i alle ting. Man tænker fodbold 24-7, og jeg kunne godt mærke, det var lidt mit kald. Jeg kan huske faktisk, altså, der er jo sådan nogle skelsættende ting i mit liv, også privat, men specielt i fodbold, hvor man ligesom stopper op og tænker, okay, det her, jeg laver nu, det er mit kald. Og jeg kan faktisk huske, da jeg var assistent i AB under Thomas Nørgaard, der skulle Thomas Nørgaard til noget kursus, noget refreshment, tror jeg, på P. Så han var væk et par dage, og så skulle jeg jo som assistent overtage holdet. Og det var egentlig det første gang, hvor jeg var ansvarlig for tingene, og der kunne jeg mærke, da jeg stod foran truppen, da jeg trænede dem, at okay, det kan jeg godt, det her. Altså, jeg kunne samle folk. Folk gjorde lidt, hvad jeg bad dem om, uden at jeg var urimelig, men jeg blev helt høj af det. Og der har også været nogle andre episoder undervejs i Helsingør, når vi mødte nogle hold. Jeg kan huske, at vi var i anden division, og jeg mener, at vi spiller en vinter mod AB, som var i første division. Og jeg tror, vi vinder, det ved jeg ikke, om du husker, men vi tror, vi vinder 5-1 eller 5-0. Og jeg kan huske, at AB skulle på træningslejr dagen efter, og det var der, hvor Benny og Thomas var. Altså, han havde overtaget mit job. Og de var lidt kække, du ved ikke. Og jeg kan huske, vi spillede simpelthen så godt. Og der stod jeg og tænkte undervejs og efter kampen, vi har simpelthen niveau til første division. Og jeg har også planlagt nogle andre træningskampe, det var i første division, hvis man lægger mærke til det, stort set alle vores træningskampe var mod meget bedre modstandere, fordi der blev jeg meget klogere på, altså hvor gode er vi egentlig, fordi jeg synes vi er gode, men hvor gode er vi egentlig? Man har svært ved at forstå ens niveau, hvis man møder et Danmarksseriehold og vinder 7-0, jeg ved godt, der bliver skudt mange mål, og det er fedt, men jeg bliver ikke klogere på sådan en kamp. Jeg bliver til gengæld klogere, hvis vi møder Helsingborg, hvis vi møder Malmø, og for eksempel da vi mødte Helsingborg en vinter, hvor Henke Larsen er træner, hvor vi selvfølgelig de første 10 minutter skulle vende os til tempoet, men jeg tror, vi vinder 4-1 eller 5-1, og Henke var så sur, at han ikke ville sige tak til kampen efter til mig, og jeg kan huske, jeg tror ikke, han var helt klar over, at Helsingør havde et fodboldhold, nej. Og det var deres sidste testkamp, inden de skulle starte Allsvenskan, og der tæver de altså 4-1, og det var fortjent, vi vandt 4-1, og de stillede med stærkeste, og det var også en af de steder, hvor jeg tænkte, fuck, vi har et godt hold. Hold da fest. Det her kan vi godt rykke i Superligaen med. Og jeg tror, det var den vinter eller vinteren før, hvor vi rykker i Superligaen. Så jeg har hele tiden prøvet at tvinge os til at spille mod bedre hold, og nogle gange stod jeg og tænkte, wow, det var godt. Og det kommer nogle gange til mig. Også da vi var i Superligaen. Også da jeg rykkede til Roskilde, hvor alle havde dømt os ud, og også tænkte, puh, er vi gode. Vi spillede en træningskamp den vinter op til, hvor jeg bliver fyret. Hvor vi spiller mod Brøndby med Sorninger. Vi spiller mod Brøndby mod FCK, og vi spiller i Brøndby, spiller på deres stadion, og jeg kan huske det snede, og vi vinder 3-1, og de stillede med et rigtig godt hold. Og jeg tænkte, okay, hvad foregår der? Sorninger var tosset, og Retov skulle tage over, og sådan noget. Jeg tænkte bare, jeg smilte jo indvendigt, jeg var helt varm indvendigt. Og det var også en af de der pejlingsmærker, hvor jeg tænker, puha, det er godt. Og jeg elsker at ramme sådan nogle niveauer, fordi Det er jo sådan lidt et udslag af alle de ting, man har lavet, alt forarbejde, alt det grundige, fordi det hårde dagligdag, sådan er det. Man kommer ikke let til tingene, men lige pludselig så piker du på et eller andet tidspunkt, og så tænker man ind i sig selv, puha, det er godt. Det er ikke sådan, at jeg skal fremhæve det hele, men inde i mig selv, der har jeg sådan nogle anslag undervejs i min trænerkarriere. Og det er fedt, det er fedt under derhen, men det forpligter også.
Fordi jo bedre du er, jo større resultater du kommer med, jo større forventninger der er også til det. Og det kan jo godt være, at det var det, der skete dengang jeg stoppede i Helsingør. Fordi alle regnede med, at vi bare kunne blive ved. Og som Superliga-hold, der slår vi Midtjylland, vi slår Randers, vi slår Nordsjælland, vi slår Lyngby. Jeg ved godt, vi var det hold med færrest point. Jeg tror, vi fik tæt på 30 point. Og alle eksperter snakkede om, at Helsingør ville ikke få 10 point. Men vi tog det var det dårligste hold i Superligaen. Det var det, det var det, og det laveste budget. Og du ved, Lars Jakobsen siger, at jeg hopper på tungen, eller jeg tager 50 armbøjninger, hvis de får over 10 point. Og det synes jeg er fedt. Jeg synes, det er fedt, når man underspiller, eller når man snakker mit hold ned. Fordi så har man ikke noget at tale. Til gengæld, når vi så begynder at vinde kampe, så er der kæmpe forventninger. Altså når vi slår Midtjylland med altså det dyreste hold i Danmark. Mm. Jeg ved også godt, at vi havde nogle downs, hvor vi tager stort til FCK og sådan noget, men selve spillet og vores udtryk, det var fedt nogle gange. Men det stiller også store krav. Men nu vil jeg bare lige høre, altså jeg kan jo høre, det her det er jo så en proces, der kører hen over flere år, og det er også en del af din egen udvikling som cheftræner. Men var der alligevel, fordi altså i Superligaen, den mediedelen, den er du vant til for din egen aktive spillerkarriere, ikke? Ja. Men var der nogle ting, som du fik tilføjet som cheftræner i den sæson i Superligaen? Altså, jeg lærte jo at begå mig lidt i mediedelen på højeste niveau i Danmark, og jeg har ikke noget problem med at stå for et kamera og sidde her foran jer. Og jeg er sådan ret sober, og jeg sviner ikke en spiller til, det skal man ikke. Jeg sviner ikke dommeren til, så jeg har jo sådan en kodex på, hvordan man skal opføre sig. Det, der var lidt udfordrende, synes jeg, var, at vores spillere aldrig havde prøvet det rigtigt. Og det er jo ikke bare noget, man gør fra den ene dag til den anden. Det er jo det der med, at man går ind på sin telefon. Jeg kan huske, jeg var meget imponeret over at gå ind på DBU's hjemmeside, da vi røg første division. Så skulle vi møde Vejle og nogle af de der store hold. Så går der et par år, så står der FCK og Brøndby. Ja. Altså hele det der set op og op til kampe og tv-vogne og lysmaster og... Jeg skulle interviewe en teams optag til hver kamp. Alt det der, og alle har en mening om tingene. Og jeg er vant til at have et lille isoleret system med mine spillere, og jeg kan også huske, at jeg havde en stor diskussion med Janus omkring TV3 og Kanal 5 og Kanal 6, at de ville ind i vores omklædningsrum op til høre mig på kamera, og de ville også være der i pausen og lige efter. Og det sagde han, det kommer I ikke til, fordi jeg er nødt til at beskytte mine spillere. Mm. Simpelthen. Fordi ellers ender det jo galt. Altså lidt af det program, hvor Randers var i krydsild, hvor ham den hollandske træner. Og det var, altså, tanken var egentlig fint nok, men det havde modsat effekt, at de blev lidt latterliggjort, fordi de var simpelthen for åbne i forhold til tingene. Og der synes jeg, man skal beskytte systemet. Jeg ved godt, de bruger mange penge til TV-stationerne. De har en vare, de skal sælge, men man skal ikke prostituere sig selv. Og det var den største udfordring. Og så også med, hvordan spillerne skal gebære sig. Fordi lige pludselig skulle man virkelig tænke sig om, hvis man gik i byen og lavede noget, man ikke måtte eller sådan andet. Så vi havde nogle folk inden, der forklarede lidt hist og pist. Og jeg har det jo bedst med min trup, hvor der ikke er en masse ting omkring. Men det kunne jeg jo ikke løbe fra i Superligaen. Det kunne jeg lidt i første division, fordi vi var undertippet. Og det skete så hurtigt, at vi lige pludselig peakede. Men i Superligaen, der er der jo optakt, og der er fokus på os som klub og alle ting. Er det fedt? Ja, det er fedt. Er det fedt for spillerne? Ja, fordi de kan sælge sig selv. Man så også, der var mange spillere, der røg til større klubber. Men man skal lige lære at forstå de der mekanismer, der er omkring. Og det er ikke bare lige sådan at stille sig foran i kamera, når man er spiller og sådan noget. Så det tog lidt tid at vende sig til. Altså jeg synes jo, du var en gave til journalister, fordi du ligesom, du siger din mening. Ja. Altså, og du gav et ærligt svar, og jeg kan huske et juleinterview, vi havde, hvor vi også kunne tale om andre ting, hvor vi talte om dine juletraditioner og sådan noget. At så skulle jeg også lige høre om, hvordan det går i klubben, og hvordan med spillere og sådan noget. Og så får du sagt... Jeg kan ikke lige huske det ordret, men du får sagt noget om Mark Rass, om at han er der nok ikke efter juleferien. Ja. Altså, han var stadig på kontrakt, ikke? Jo. Og nogle gange så kommer nogle gange også til at sige nogle ting, fordi jeg er ret ærlig som person, og måske også lidt nogle gange lidt naiv. Men det er klart, at hver gang jeg siger noget som Superliga-træner, så kommer det ud til hele Danmark. Det gjorde det jo ikke i anden division og første division, der var det lokalt. Og hvis jeg udtaler mig lokalt til et eller andet omkring Akaras og siger... Ja, altså vi hentede ham ind og fik nummer 10, har måske vores bedst lønnet, etc., etc., og det har ikke lige passet ind, og han var skadet og sådan noget. Så kan det godt være, at man skal prøve at se på, hvad skal man gøre her til foråret, for at ændre på den situation.
Det kan jo hurtigt blive vendt til, at Lønstrup vil ikke herre Kadars mere. Altså, jeg gik jo hjem og skrev historie. Ja. Det er jo en god historie. Altså, for nu at være helt ærlig, altså, det er jo en god historie. Det er det, men når man så lokalt skriver en historie, som ret beset er fin nok. Jeg citerer dig 100% korrekt. Altså, så ved jeg, så går der 10 minutter, så har bolden, og så ændrer de jo overskriften. Det gør de tit. Så gik den på Ekstrabladet, så gik den på de andre, fordi du fyrede nærmest Akaras fra uden mikrofonen. Det er det. Og jeg har også haft en snak med Akaras efterfølgende. Undskyld, fordi det var sgu ikke min mening. Altså, lidt det samme, dengang jeg var på vej til Sønderjyske som cheftræner, hvor jeg kan huske... Hvornår var det helt præcis? Ja, det var året inden om vinteren. Jeg havde ikke fået min penis til nu. Jeg var ikke startet, fordi det næste kursus startede først et år efter eller sådan noget. Og der er ingen hemmelighed, at jeg var på vej til dem, eller jeg var for et dialog med Heisen derovre. Og der kan jeg huske, at jeg blev ringet op af en BT-journalist, fordi det åbenbart kom ud, det blev rygtet, at jeg havde møde. Og så spørger han kort, og jeg tror, jeg startede med den her journalist i 7 sekunder, og svarede ja og nej til nogle ting. Og det var sådan generelt, når hvad er du interesseret med længde af kontrakter, så generelt 2 år. Og så blev den jo lagt op til, at Lønstrup får 3 eller 2 år i Sønderjyske, og det var slet ikke det, jeg havde sagt. Men ham betemanden, han sagde, nå tak, og lagde på, ikke? Efter 7 sekunder. Og så stod den der 5 minutter efter, og så ringede min mor, hvad fanden skal du til syd? Okay, det har jeg ikke sagt til nogen. Så nogle gange er jeg lidt for åbenmundet. Og det skal jeg også lære lidt af, og det ved jeg sgu ikke at lære. Men sådan er det, og det forplanter sig, og specielt når man er i Superligaen. Og som journalist er jeg jo rigtig glad for det. Altså det der ja, ikke, og jeg er jo ikke ude på at skabe skandaler eller muligt. Nej. Men for helvede, det var en god historie, hvor du sagde det her, ikke? Men også det der, da jeg kom til at sige grønlænderstiv. Og der kan jeg huske, at jeg læser på nettet, at toptræner meldt for racisme eller sådan noget. Og der tænkte jeg, okay, er det David Nielsen, der har sagt eller andet? Og så klikker jeg på den, så er det mit navn. Jeg tænkte, hvad fanden det? Hvorfor tænkte du på David Nielsen? Nej, jeg ved ikke, at hvis han havde sagt et eller andet, eller lidt mørkt i huden, eller jeg tænkte ikke på mig. Jeg tænkte på racisme, hvilken træner går ud og siger sig, ikke fordi David gør sådan noget, men du ved, jeg tænkte i hudfarver og sådan noget, ikke? Og så får jeg at vide, at jeg har sagt grønlænderstiv, og jeg kan ikke engang huske, at jeg har sagt det. Og der kommer jeg nogle gange til at sige nogle ting, der måske... hvad jeg skal tænke mig lidt om. Og sådan er jeg som person. Jeg er meget ærlig omkring. Og det er også derfor, at jeg får spillere til at rykke sig, fordi jeg er meget ærlig omkring det for spillerne. Spillerne ved godt, hvorfor de ikke spiller under mig. De kan godt komme en masse undskyldninger, men jeg har en pligt til at forklare dem, uden at det bliver en stil, jeg skal forklare dem. Men bare lige kort, hvorfor du ikke spiller og sådan nogle ting. Og det er en af mine styrker, men det kan også være en af mine svagheder nogle gange. Det må jeg sige. Det har jeg også. Jeg må ærligt om det er lavet i den tid, hvor jeg tænker, du har været i medierne i 20 år. Altså, eller 25 måske endda. Hvis du havde været rigtig sød, så har du ringet til mig og sagt, Løns, du skal lige høre, nu skriver jeg den her om lidt. Kan det passe, du sagde sådan? Men det gjorde du ikke. Det var jeg ikke så. Okay. Det er der jo nogen, det er der nogen journalister, der har gjort. Men Mads var så en af dem. Nej, det kan man jo så tænke. Men i dag sidder jeg over for Mads, og jeg har noget problem. Så. Jeg kan huske, at jeg gemte interviewet på min telefon i et år, for jeg tænkte, der er simpelthen ikke nogen, der skal komme efter mig og sige, at jeg skrev noget forkert. Fordi Janus gik ud i TV3 bagefter og sagde, det var vist ikke helt det, han mente og sådan noget. Selvfølgelig har du det. men jeg kan godt lide at snakke, og når jeg bliver tæt på ting, så kører den ligesom lidt af sig selv, og det er ikke altid lige helt tænker. Jeg er jo gammel fodboldspiller, så nogle gange så er hjernen helt efter bogen i forhold til min mund. Og det har sin udfordring nogle gange. Jeg kan godt tænke mig at høre, altså, fordi vi lærer jo alle sammen af vores erfaringer, og så kigger vi fremadrettet og siger, sådan næste gang, du ved, så justerer jeg og skruer lidt på knapperne omkring, hvad det nu må være. Ikke? Men når du skal se tilbage på sådan f.eks. i særlige Superliga-sæson, er der sådan nogle ting, som du decideret sådan har fortrydet set i bagspejlet? Altså, det gik jo meget hurtigt. Altså, fra vi spiller de der 2 playoff-kampe med Viborg, og op til de Viborg-kampe, der havde vi jo tabt. Jeg tror, vi tabte i Nykøbing, i AB og i Vendsyssel, mener jeg, vi tabte ret mange kampe. Og så vinder vi vist i Vejle og vinder hjemme mod Næstved, tror jeg, og ender med at rykke op. Vi var heldige med, at mange af de andre hold omkring os også tabte. Så det var ret godt. Og lige pludselig står vi i Superligaen, og vores ferie, som normalt er på 3 uger, blev forkortet til 1,5 eller 2. Og jeg tror, vi fik måske 100 tilbud af spillere omkring at komme til min klub.
og agenter, der ringede. Det gjorde de jo i forvejen, men nu pikkede det jo sindssygt. Så der var mange ting, der skulle ske hurtigt, og Jane skulle lige pludselig bygge et stadion op på ret kort tid. Så det var også en udfordring. Og så rykker vi jo op, og jeg synes egentlig, jeg har et meget godt hold. Det er klart, jeg vil gerne beholde alle de spillere, jeg havde. Jeg mistede Kok til Køge. Ja, og det var en dag det var hans tiderne inden Viborg-kampen. Ja, det var op til, ja. Uden at jeg helt er sikker, nu skal jeg også passe på, hvad jeg siger igen, men Kok ville jo gerne have en fuldtidskontrakt, og på det tidspunkt var vi ikke fuldtids endnu. Og i den periode, hvor vi taber de der tre kampe, jeg mener, det er der Kok vælger at skrive kontrakt med Køge, for han får tilbudt en fuldtidskontrakt, og Kok vurderer muligvis, når de rykker alligevel ikke op. Det gjorde man så. Så jeg tror måske lidt, han fortrød. Og jeg vil gerne have set Kok. Fordi når Nicolas Mortens kunne score 9 mål, det var mange gjort, så tror jeg også, at Kort kunne have scoret det samme. Men vi rykker i hvert fald op, og hvis der er nogle ting, man fortryder, så var det nok, at jeg mistede Vito, Mina, Riel og Åkvist på samme tid lige inden deadline. Og henter så nogle brasilianere, henter Osama Akaraz. Og Osama var sgu en fin fyr, det er slet ikke det. Men der var bare nogle ting, der ikke lige fungerede i forhold til... Altså Osama var faktisk den første spiller, jeg tog ind, uden at have set ham live. Jeg så heller ikke brasilianerne live, men der havde jeg set en masse video. Men vi var lidt presset, fordi Rig blev solgt 2 timer før deadline, mener jeg, til AGF. Så lige pludselig skulle ud og finde nogle spillere. Og det ville Janus jo godt, så stor ros til Janus, at han ikke bare solgte alle vores spillere, jeg ikke finder noget nyt. Men det er ikke bare lige at gøre sådan. Fordi du også lige pludselig kommer op på et niveau, hvor de spillere, der kommer til os, de kræver også en del penge. Altså. Fordi vi er Superliga-status. Så, men at sælge de 4 spillere, det var, set i bagspejlet, så var det ikke optimalt for mig. Og du, er det en underdrivelse, er det? Ja, hvordan? det var diplomaten. Ja, det var diplomaten. Ja. Så det kunne man på sin vis godt have givet anderledes på. Ja, altså mit næste job, hvis jeg får et, forhåbentlig får jeg et, så hvis jeg får succes igen og bygger noget op, og jeg har en sportschef, der selvfølgelig gjorde Janus ikke noget for at genere mig. Det handlede om økonomi, og mange af de penge, vi fik som klub, blev brugt til at bygge det her stadion. Sådan er det jo. Vi var ikke engang godkendt til første division. Hvordan kan vi så gå igennem til Superligaen? Så det er jo fair nok. Men at sige nej til 4 profiler på vores hold, det var de 4 bedste spillere, jeg havde. Det var forkert set i bagspejlet. Og det vil jeg nok ikke gøre næste gang, jeg får tilbudt, om vi skal sælge de 4 bedste. Under alle omstændigheder, så den her Superliga-sæson her, den endte jo så med en nedrykning i sommeren maj 2018. Ja. Kan vi prøve at tale lidt om, altså den her tid her fra kampen over i er det Silkeborg, ikke? Det i slut maj 18 der, og så månederne frem til dit stop og sådan noget. Kan du ikke prøve selv at sætte nogle ord på, hvad det er for en proces, der sker der? Jo, altså fra jeg bliver ansat i 14 som cheftræner, så er det jo næsten kun pil opad. Det er klart, vi havde selvfølgelig nogle smådowns undervejs, men sådan er det. Man kan ikke hele tiden vinde alle vores kampe. Men vi rykker selvfølgelig Superligaen, som vi har snakket om, og det var fair nok, at vi rykkede ud, fordi vi var jo i grundspillet, var vi jo det hold, der var lavest i tabellen, selvom vi synes, vi fik mange point. Jeg synes, vi fik vist vores flag, men det er klart, man skal have flere point, end vi havde for at redde os. Så sker der de her playoff-kampe, at vi er jo med på mange parametre. Altså imod Randers er vi jo foran 1-0 hjemme og får et straffespark, som vi brænder, og de får en mand smidt ud, og så scorer Baskin Kadri for 30 meter fra en eller anden vinkel, som jeg stadig ikke kan huske, en minusvinkel. Og jeg holder meget af Mikkel Bruun, og jeg har også sagt til ham, at det er jo, hvad der sker, men jeg mente ikke, at de skulle score på den. Det er bare min personlige holdning. Så i stedet for at vinde 2-0, så spiller vi 1-1, og så tager vi til Randers og taber. Puha, det var hård, men så havde vi en chance til mod Silkeborg. Og der bliver udtrykket lidt det samme i kamp 1 mod Silkeborg hjemme, hvor vi får en 1-0. Jeg kan huske, at Douglas har en kæmpe chance mod deres keeper, og så scorer Gustav Nielsen, eller hvad ham svenskeren. Han har ikke rørt bolden i 94 minutter, og så kommer der et indlæg, og så scorer han selvfølgelig, og så bliver den 1-1. Og der sad vi igen med de samme forhold. Og der kan jeg huske efter den kamp, der jeg går ikke i mok efter kamp, men jeg er godt nok pissed, fordi at jeg synes, vi var bedre end Randers. Den tager vi. Og nu er vores udgangspunkt, at vi skal tage til Silkeborg, men i stedet for at få en 2-0, fordi vi havde det altid svært på udvalg.
Og vi har ikke så meget erfaring med at spille de der playoff-kampe mod de bedre hold. Jeg kan faktisk huske, at du er altid meget velafbalanceret efter kampene og sådan noget. Og der var, efter de der kampe, der var du sur. Ja. Altså, når du havde været nede i omklædningsrummet med 10 minutter, så var du ligesom, okay, det var der, du havde raset ud og sådan noget. Ja. Og så var du klar til at møde os ude foran. Men den, var du... Ja, men den blev siddende i mig. Ja, der var du virkelig. Altså... Ja, også fordi jeg synes, vi havde fortjent mere. Vi havde fortjent mere mod Randers, fordi jeg kunne se på Randers spil, jeg kunne se på Randers træner. De var presset over den måde, vi var på undervejs. Så det var små ting, der gjorde forskellen. Og de var lettet Randers, da de slog os derovre. Og sådan er det. Men så sker det igen ugen efter. Og jeg har ikke problemer med, at man får udfordringer til at kampe. Men det der med, at tingene sker igen, fordi man lidt nosser i det og selvforskyldt, fordi jeg anerkender, hvis modstanderne er bedre, men det synes jeg ikke, de var. Og så tager vi til Silkeborg og kommer bagud. Jeg tror, vi kommer foran og kommer bagud. Og du ved, vi prøver en masse på bænken og får vendt tingene. Og så brænder vi jo de der to gigachancer til sidst, hvor, som man ikke burde brænde. Og det er klart, så rykker vi ud, fair nok. Og hvis vi havde vundet den, så skulle vi så også spille mod Esbjerg. Det er ikke sikkert, at vi havde vundet over Esbjerg over to kampe, men vi kunne have godt have klaret den måske. Ja, de var gode, Esbjerg. Ja, de var gode. Og kom over for bronze. Ja, ja, så det er ikke sikkert. Jeg kan huske, Peter Sørensen, han var sådan rimelig tilfreds, efter de havde slået os, ikke? Du ved, som om, at Esbjerg, det var walkover, det viste sig så ikke at være. Men der skete så mange ting på så kort tid, og så var det som om, at luften den røg ud af ballonen. Jeg kan huske, jeg stod over på Silkeborg Stadion, og jeg var ikke grædefærdig, og jeg blev også interviewet, men jeg var så mærket af tingene, fordi det havde været så intenst, og det havde kun været pil opad, og jeg var godt klar, og lige pludselig så rammer vi luften, så kan vi ikke blive ved med at præstere med de penge, vi har. Og jeg kan huske, at jeg havde interviewet, jeg var til et live interview, og der stod jeg og ventede på at skulle udtale mig, og der går måske 10 minutter kvarter, fra jeg står og venter til at komme ned i omklædningsrummet. Og da jeg kommer ned i omklædningsrummet, der sidder alle spillerne og alle folk omkring, altså ledelsen og assistenter, de sidder bare og venter på mig, og der sidder spillere og græder. Altså, vi kunne slet ikke være i os selv. Slet ikke, fordi det har været en fed oplevelse, men jeg synes, over de her playoff-kampe, der havde vi simpelthen fortjent bedre. Men det havde vi måske ikke, fordi vi havde kvaret os, og nu har vi gjort det over flere kampe. I Silkeborg kvarede vi os også, for ære nogle mål, ikke? Men vi har aldrig på noget tidspunkt givet op, og vi var så tæt på. Og det gik helt ind i sjælen. Jeg kunne se på spillere, det er ikke engang overskud til at hisse op. Det er ikke engang overskud til at kaste. Og når du når helt derud, så er det tegn på, puha, vi kan ikke mere. Altså, du har ligget der og Titanic og ved at dø, og så har du prøvet alt, og du har kradset dine fingre ind i væggene og sådan nogle ting, sådan bogstaveligt talt. Og der kunne jeg godt mærke, puha, det var virkelig hårdt, altså virkelig, virkelig hårdt. Jeg var selvfølgelig glad for, at vi havde oplevet Superligaen, men jeg synes ikke, vi havde fortjent at rykke ud, men det havde vi jo, fordi vi havde kvaret os. Det var ikke, fordi modstanderen var bedre, vi havde kvaret os, og det er mit ansvar. Og når du så starter op på en ny sæson efter det, du har oplevet, så der er sket noget med spillerne, der er sket noget med ledelsen, der er sket noget sikkert også med mig. Spillerne havde hørt på mig i 8 år, cirka, fordi jeg holdt mig ikke tilbage, dengang jeg var assistent under Benny. Jeg fortalte, hvad jeg følte, ikke som chef, men som assistent. Og jeg kan ikke opfinde den dybe tallerken altid. Så på et eller andet tidspunkt, så tænker man, okay, men jeg er jo heller ikke sådan indrettet, at når tingene går skævt, så giver jeg op slet ikke, tværtimod. Men der skete noget, og det er svært at forklare. Hvis du spørger Janus, så vil han også have svært at forklare. Hvis du spørger Gellert, vil han have svært at forklare. Fordi vi vil alle sammen gerne, Helsing, vi vil gerne derop igen. Men det er langt et år frem, ikke? Så startede vi op. Og jeg synes egentlig, vi fik en rimelig start. På første division her? På første division, og spillede nogle pokalkampe, nogle turneringskampe. Det var ikke wow. Ja, vinder den første år fra Marger, så vil det jo sige 3-1 eller sådan noget, og Mathias scorer, og alt er vist nok godt, ikke? Ja, jeg tror, vi ligger 4, da jeg stopper, men vi spiller mod, vi spiller mod Næstved i kamp 2, og det er også på hjemmebane, og de er lige rykket op der spiller vi 1-1. Ja, hvis bagud, og jeg går over i det, der hedder 10 minutter, spiller, hvor vi får udlignet, og så tror jeg, kan ikke huske, så spiller vi ude, bliver vi 0-0 eller stadig i Viborg, eller sådan, tror jeg. Så vi spiller 0-0 i Viborg, og så spiller vi hjemme mod Fredericia. Og jeg kan huske dagen efter Fredericia-kampen, der var en lokal fan, der var død af kræft, eller der var en eller anden, der døde af et eller andet, jeg kan ikke lige huske hvad. Jeg kan huske, jeg var oppe i kirken,
en der var tæt på os, en der arbejdede op i administrationen. Jeg kan ikke huske så langt tilbage. Det må være den gode herre Ellegaard. Ja, han døde af, ja, var det af kræft? Det var det, ja. Ja, og hvile i fred i øvrigt. Ja, i øvrigt. Og der kan jeg huske, at jeg sad, og jeg kan huske, at jeg sad for mig selv, og Gellert sad over til venstre sammen med holdlederne, og jeg sad for mig selv og tænkte, det var sgu ikke så let det her. Altså, en virkelig lortekamp mod Fredericia, hvor jeg ikke så det udtryk, jeg ville have. Og en af de nære i vores system var død, og sådan noget. Jeg tænkte, puha, det er sgu hårdt det her. Og så kan jeg huske, at jeg bliver kaldt til samtale hos Janus dagen efter, eller samme dag. Jeg tror, det var mandag, var til begravelse. Hvor vi snakker lidt sammen. Og der kunne jeg godt fornemme, at nu var der ved at ske ting og sager, uden at gå i detaljer. Og det er jo det, der sker, når man når så langt op. Og det var det, vi nåede. Så det gik ret hurtigt modsat vej. Og jeg sagde jo nej til et par tilbud et par måneder inden fra noget Superliga i samråd med Janus. Så tingene kan hurtigt ændre sig. Blev du opfordret til at tage nogen ferie, eller vil du tage noget ferie? Fordi det er jo det, man hører fra. Ja, jeg skal passe på, hvad jeg sidder og siger, fordi vi aftalte egentlig om, at vi ikke skulle kommentere på sagen, men de skulle spille den her kamp mod Hvidovre og modstand, tror jeg, og der blev vi enige om, at den skulle jeg ikke afvikle. Og så gav tingene lidt sig selv. Og det var den kamp, og det er jo sådan godt og vel 2 år siden, hvor det var her, der stod 100 Helsingør-fans nede på Hvidovre stadion, og det første i pausen, det faktisk går op for os alle sammen, at du slet ikke står inde i trænerboksen der, ikke? Ja, for man kan ikke se trænerboksen fra tilskuernes side. Jeg gik rundt nede på stadion, og så kunne jeg jo se, du sad der jo ikke. Nej. Altså, jeg kan huske, at jeg talte med nogle fans og snakkede om det, og de vidste det jo ikke. Altså, nej, der var ingen, der vidste det. Og det var svært for mig, for jeg fulgte jo med derhjemmefra, men det blev ikke vist på tv, tror jeg. Så det var første gang i lang tid, jeg ikke var en del af en FC Helsingør førsteholdskamp, hvor jeg ikke var til stede. Det havde jeg ikke prøvet. Hvordan er det i sådan en situation der? Jeg tror, der går onsdag, er du ikke med i Hvidovre der, og så tror jeg fredagen, og det er jo så søndag. Søndag spiller du mod Fredericia på Helsingør Stadion, ikke? Ja, det var onsdag, inden Hvidovre. Ja, ja. Og så fredag, der tror jeg, meldingen kommer ud om, at du stopper, og som du selv er inde på, dig og Janus er naturligvis talt om ikke at gå i detaljer osv. Det må vi respektere. Men det fyldte jo enormt meget heroppe i Helsingør. Det gjorde det jo både i medierne generelt i en stund, men heroppe, der blev det ved med at fylde. Hvordan efter, nu har vi jo siddet og hørt her, alle dine år, og hvordan det hele er bygget op og så videre, hvordan er det at sidde på sidelinjen og sådan nærmest blive muted, om man så kan sige? Det gik jeg ikke så meget op i. Jeg ved, hvad jeg har bidraget med til den her klub, og jeg ved også, hvordan fansene har det med mig, og spillerne har det med mig. Men man kommer jo nogle gange til et tidspunkt, hvor det er lidt af en skilsmisse. Det var noget af et ret godt ægteskab, vil jeg sige. Og nogle gange, så er man bare nødt til at erkende, okay, nu holder det ikke længere, af forskellige årsager. Og det var det, vi blev enige om. Så jeg var da selvfølgelig ked af, men jeg kunne måske godt forstå Janus og nogle af de ting, jeg blev forelagt. Okay, det er fair nok. Jeg har sådan lidt, hvis man ikke synes, at jeg kan bidrage til det, hvor man skal hen til, eller det, der foregår, så må man jo finde ud af en form for løsning. Og jeg havde en kontrakt tilbage i yderligere 2 år, som jeg havde jo krav på løn i 2 år. Og det fandt vi også en løsning på. Jeg skal jo ikke ødelægge noget for FC Helsingør. Altså, de har jo ret beset været skyldige, at jeg har udviklet mig som træner og har et ret godt navn i Danmark som træner. Det er jo på grund af FC Helsingør. Og dem, der har været omkring mig, har jo været en del af det. Det er jo klart, det er mig, der har været ansigtet udadtil, men det er ikke kun mig, der har lavet de her ting. Jeg har været en del af det, og jeg har bidraget med mange ting. Men jeg begynder ikke at kaste mig ud, fordi det er datten. Det gjorde jeg heller ikke i Roskilde, Da der kom frem med matchfixing. Så der har jeg også et kodex, ligesom andre steder, og jeg bruger ikke pressen til at svine folk til. Jeg bruger heller ikke pressen til at svine mine spillere til. Det kan godt være, at jeg sagde det med Osama, og det kom lidt forkert ud, fordi jeg havde faktisk et ret godt forhold til Osama og respekt for ham. Men bottom line var, at han bidrog jo ikke rent sportsligt til det, vi havde forventet. Lige så vel som Janus forventer noget af mig som træner, så må jeg også gøre det med mine spillere. Og det er fair nok, de vil have en høj løn, men det forpligter. Og derfor så kan jeg da godt punkte den.
Altså. Men du, altså, du havde ikke sådan en stille stund derhjemme med et glas portvin, hvor du sådan sad og tænkte sådan, hvad fanden var det lige, der skete her? Altså, med det pludselige stop her? Nej, det kom hurtigt. Det kom fra den ene dag til den anden, og jeg havde ikke rigtig set den komme. Jeg kunne godt fornemme nogle ting, men det kan man jo altid, men man skal jo passe på, at man ikke skal spøges over det hele. Jeg var godt klar over, at der kom en fase, en overgang, hvor fra alle synes, det man laver er rigtig godt og rigtig fedt, og man rykker op, op og op. Så lige pludselig, så er der folk, der synes, det man laver ikke er så godt. Sjovt nok en måned efter, man rykker ned. Og sådan er det her game. Sådan er det. Hvis du ikke har succes som træner, så kommer der en ny træner. Det er meget lettere at fjerne træneren, end at fjerne spilleren. Mm. Og sådan er det. Og det er jo noget, vi skal lære at leve med. Jeg har bare ikke oplevet rigtig at blive fyret som træner. Det har jeg ikke, og det skal man jo prøve. Om det var en fyring, det kan man altid diskutere, men vi var i hvert fald enige om, at vi skulle skilles. Mm. Og det synes jeg egentlig klæder Helsingør og mig som person, fordi jeg gider ikke det der mudderkastning, og det går vi jo uenige om nogle ting. Men det er ikke sådan, at jeg håber på, at de rykker ned. Nu rykkede de jo så ned, og det var jeg ret ked af, fordi jeg var en af grundene til, at de rykkede ned, fordi jeg redde og Roskilde. Men man skal ikke tvivle om, hvor mit hjerte er, og det er altid i Helsingør. Mm. Så jeg ser ikke sort på noget i Helsingør. Men hvordan var det så at stå i Helsingør et par uger senere med Roskilde? Jamen, det var jo selvfølgelig udfordrende. Og jeg kan huske, vi tager på to hjørnespark, og Gellert laver en hjørnesparkskombination, som jeg egentlig kendte jo alt til, fordi vi havde lavet den ret tit. Og at jeg ikke havde fortalt min assistent John Bredal om det, var jo helt på munden. Men det siger jo også lidt om det forhold, jeg havde til Helsingør, at jeg måske var præget af noget andet op til den kamp, så jeg ikke er forberedt ordentligt. Men at vi bliver bonget på nogle hjørnespark, som jeg vidste Gellert ville lave. Det jeg var synes lige, vi skylder at sige, at det jo samtidig var Peter Fehers første hjemmebanekamp som cheftræner for FC Helsingør, og han fik overrækt blomster. Ja. Og det var din retur med... Eller, der kan man snakke om timing, ikke? Præcis, ikke? Ja. Det, var, det hele det blev sgu sådan lidt akavet. Det var surrealistisk. Lad os se fra cementens tribuner i der. Ja, men jeg er jo sådan indrettet, at når man spiller en fodboldkamp, så vil jeg gerne prøve at vinde den. Og når man taber den, så har man det ikke så godt, og jeg er en dårlig taber, det har altid været. Så jeg gik lidt ind i mig selv efter kampen. Jeg hilste selvfølgelig på alle, og mange af de lokale hopper var jo meget tilfredse, også trænerne, fordi de havde slået mit hold. Og det kunne jeg jo godt forstå, og så tænkte jeg, okay, jeg glæder mig til, at de skal til Roskilde og spille mod os. Og der endte vi jo også med at vinde. Og jeg glæder mig også til, fordi alle var heller ikke i tvivl om, at Roskilde nok ville rykke ned, fordi vi var isoleret i bunden. Og det tænkte jeg, fedt, jeg har den holdning. Lad os nu se, hvad der sker. Og jeg fik jo ændret nogle ting i Roskilde, men at det var på bekostning af blandt andet Helsingør, det havde jeg jo ikke håbet på, men det blev det jo så. Det rykkede ud. Jeg fornemmer i hvert fald ikke nogen, jeg fornemmer ikke ligefrem nogen bitterhed, eller så skjuler du det i hvert fald rigtig, rigtig godt. Så hvis jeg skal låne lidt fra Zlatan her, man kan fjerne Lønstrup fra Helsingør, men kan man fjerne Lønstrup fra, eller Helsingør fra Lønstrup? Nej, det kan man ikke. Nej. Og hvis jeg en dag bliver tilbudt jobbet heroppe, så vil jeg da kraftigt overveje det. Så, og det er det, man skal ikke brænde sin bord. Altså lige nu så er der 50-100 fans derude. Nej, du har sat gang i det. Det er ikke sådan, jeg søger job. Faktisk, den træner, jeg har nu, har jeg været på P-træneruddannelse med, og han er dygtig, meget kompetent. Og jeg snakker også med ham en gang imellem, hvor han får nogle gode råd af mig, og det er helt fair. Men det er klart, at hvis jeg skulle få tilbudt jobbet en dag, så ville jeg da overveje det, fordi at jeg har kun haft positive ting omkring den her klub. Altså undervejs, når man er træner, der kommer jo på undervejs. Sådan er det jo med alt. Men grundlæggende, så var det jo en stor succesoplevelse. Og det sker der ikke fejl ind under et guldtæppe, absolut. Jeg er glad for at være. Ja, du siger bump undervejs, ikke? Altså, så jeg vinder tabe kampe og lidt udfordring og lidt spillere ind og lidt spillere ud, og sådan er det jo. Altså, det er jo en lang proces hele tiden, og det stopper jo aldrig. Det er også det, der er drænende, men det er også det, der er med til at udvikle os som spillere, men også som træner. Altså en af grundene til, nu springer lidt, en af grundene til, at David har succes i AGF, det er fordi, han kan jo se, hvad det er for, at han holder, han overtager. Hvor er det, han skal fjerne nogle spillere? Hvad er det for nogle spillere, han skal have ind? Er der nogen med de samme værdier? Altså alle de ting der. Fordi hvis man kigger isoleret på AGF, det er ikke fordi, de spiller sprudlende, men han har de rigtige typer omkring nogle af hans kernespillere. Og når man skaber det,
så taber man ikke særlig mange kampe, og så vokser man sammen. Og det er jo det der hele essensen som træner, det er at sammensætte det rigtige hold. Så hvis man kigger tilbage på min trænerkarriere i Helsingør, hver gang vi havde et halvår, så fjernede jeg jo 7 spillere og hentede 8 nye ind. Jeg havde ret stor udskiftning. Og hvorfor havde jeg det? Det er fordi, jeg ville gøre os bedre, men det var også for at stimulere mig selv. Fordi hvis jeg arbejder med de samme spillere hele tiden, på et givet tidspunkt, så er der ikke mere arbejde med, og de bliver trætte af mig. Og hvis der ikke sker noget i en klub i forhold til fremdrift, så bliver man fjernet som træner. Så fjerner man sgu ikke spillere, så er det træneren, der bliver fjernet. Så den der proces er ret vigtig, og så skal man så helst blive bedre og bedre. Og det er det, der er essentielt, når man er træner. Nu er der jo gået 2 år her, ja. og nu hører vi dig sige, at du sagtens kunne se dig selv i en cheftrænerrolle heroppe en gang i fremtiden, hvis det skulle blive aktuelt nogensinde. Men på de 2 år her, der er det FC Helsingør, du forlod for 2 år siden, det ligner jo ikke sig selv mere. Nej, men man har været nede og runde anden division, og har selvfølgelig været klart favoritter til at rykke op, og det var jo lige ved at glippe. Altså, jeg hørte rygter om den sidste kamp, der var det stolpe ind, eller stolpe ud, og det kunne ende galt. 92. minut. Ja. Og det var som om, man efter coronaen, der kom man tilbage, og jeg måske ikke var i den samme tilstand som nogle af de andre hold, uden at kloge mig for meget. Og det er jo også lærerigt nok. Men det er klart, der er kommet nogle nye spillere ind, men mange af spillerne, der spiller, kender jeg jo godt til. Jeg har set en del af deres kampe. Jeg så ikke særlig meget i anden division. Jeg har ikke været på stadion endnu, Helsingør Stadion, og se en live kamp. Det glæder mig til, men jeg vil jo følge med i min første division. Men de skal ikke i første division. De skal være et midterhold, i hvert fald på den korte bane i første division. Fordi de er for gode til at ligge i anden division. Men det er ikke altid let at være tophold og favorit i anden division, for anden division er også godt. Der var 24 hold og én oprykker. Ja, altså, det var et stort pres. Så se over det hele, over det fortjent nok, de rykker op. Det blev bare lidt for spændende til sidst. Men al ære og respekt for nogle amerikanske ejere, som også går ind, selvom man rykker ud og siger, prøv at høre, vi bliver her, og så bygger vi det her op. Og nu bliver det spændende at se, hvordan de ligger, men altså, det blev en historisk god første division. Lad os lige vente med den, ja, fordi vi skal lige runde lidt mere af her omkring dit trænerforløb også indtil videre. Altså fordi du rykkede til Roskilde, ja. Og var heroppe kort tid efter du var stoppet og så videre. Og der stoppede du så også ret pludselig, kan man sige, i maj sidste år, for næsten 1,5 år siden, 1 år og 3 måneder siden. Ja. Hvor er Lønstrup henne i alt det her lige nu? Hvad er status med alt det her? Jamen status er, at jeg når at være i Roskilde i 10-11 måneder, og overtager et hold, der efter 8 kampe, der jeg overtager, har de 3 point. Og har egentlig nogle ret gode navne. Vi starter med at tage 3-2 i Viborg, og det vil sige, at efter 9 kampe har vi 3 point. Men så ændrer vi lidt på tingene. Vi begynder at træne mere, end de havde været vant til, og ændrer på sådan små ting på maden og drikkevarer, en masse af ting, og skaber lidt rød tråd i forhold til den, jeg ville gøre det, og så havde jeg fået John Bredal, som jo var den rigtig dygtige assistent. Så ret hurtigt fik vi ændret deres måder at angribe tingene, og jeg havde et rigtig godt hold. Altså, jeg tror, sat på spidsen, så var det hold, jeg overtog i Roskilde, var faktisk bedre end det hold, jeg havde i Helsingør på mange parametre. Jeg havde nogle gode navne, og jeg kunne ikke forstå, de lå dernede i bunden. Og ret hurtigt begyndte vi at vinde rigtig meget. Jeg kan huske, vi er jo inde i en periode på et tidspunkt, hvor vi slår det 4 bedste hold blandt andre Helsingør, og vi vinder 7-1 i Fredericia med Jonas Dahl som træner, og der er vi bundhold. Han var godt nok sur. Tager hjemme til nummer sidst, 7-1. Og jeg kan huske ved vintertid, at der ligger vi simpelthen over stregen. Løns, hvordan ser du selv perspektiverne her fremadrettet for at komme på banen igen som cheftræner? Jamen, jeg tror, de er ret gode. Altså, som jeg sagde tidligere, så savner jeg at være en del af det her miljø. Det er selvfølgelig hårdt, når man er i det, fordi man lægger så meget arbejde i det, men det er mit kald at være en del af fodboldsystemet. Om det er cheftræner eller assistent, det gør mig ikke så meget. Jeg kunne godt se mig som assistentrolle, også på Superliga-niveau. Men det er klart, når man har prøvet at være chefansvarlig, både i Superliga, 1. division og 2. division, så vil man jo gerne prøve, om man kan komme endnu højere op på en højere hylde. Så jeg har da en sult efter at blive cheftræner afsted, men jeg kan godt leve med at være assistent, så længe jeg bare har indflydelse på tingene.
Og hvordan ser du dine egne muligheder her, altså her knap halvandet år efter, at du er stoppet nede i Roskilde? Jamen altså, jeg har, som jeg sagde tidligere, har jeg haft nogle møder med nogle klubber i Superligaen og 1. division. Så jeg håber, at der stadigvæk er nogle klubber, der ser lyset i mig og har behov for mig. Men man er sådan lidt afhængig af, at der er andre, der skal fyres og sådan nogle ting. Og der er mange kvalificerede trænere, og der er ikke så mange jobs ledige. Så... Og jeg tror også, da jeg tog P-træneruddannelsen, der snakkede Peter Rudbæk om, at leve tiden for en cheftræner er ikke særlig lang. Jeg tror, det er halvandet år. Jeg tror kun, det er Ståle og Bo Henriksen, der har siddet rigtig mange år. Så der er jo en stor udskiftning. Og de sidste mange klubber, der har fyret træner, der er jo, bliver jeg jo typisk altid nævnt i medierne blandt top 3 træner. Så. Ja, hvordan foregår det, når der bliver fyret en træner, og du... Hvordan, hvad skal man sige, hører du om det, eller hvordan sker det? Jeg har en mand, der arbejder lidt for mig, eller jeg har flere folk, og så ringer de og spørger, kunne du have interesse i den der klub, og det kunne jeg egentlig godt, okay, så retter de henvendelse til klubbens ledere, og de ved selvfølgelig godt, at jeg går ledig, og så har de måske en papirlap med 5 navne, der er interessante. Og så skal de jo i gang med lidt det hårde arbejde og holde samtaler. Jeg har været til nogle samtaler, hvor jeg var tæt for at få jobs, hvor jeg ligesom skulle præsentere, hvordan var du trænet det her hold, hvordan er din spillestil. Sådan var det også, der jeg skulle ansættes i Helsingør. Så det er jo et større arbejde for en klub, men det er klart, at jeg har nogle mennesker i mit system, som lægger mit navn ind forskellige steder. Og hvem er sådan rent geografisk? Er det sådan, er du landsdækkende? Kunne du tage en tur til Vendsyssel, hvis det åbner sådan noget der? Det kunne jeg godt, selvom André Riel ikke synes det at tage til Vendsyssel var særlig sjovt. Jeg synes, det var et hul deroppe. Det kunne jeg sagtens. Altså, jeg har også store børn, der lever deres eget liv på 25 og 22, så jeg er sådan ikke afhængig af en masse småbørn omkring mig. Så det skal ikke begrænse mig overhovedet. Også ud over grænserne, hvis det er det. Altså, nu snakker jeg jo italiensk og kan engelsk. Jeg kan godt tænke mig på mig i nogle andre lande. Men det er klart, at jeg skal lige lidt tilbage til Danmark først, og lige vise, hvor dygtig jeg er, før jeg ligesom tager skridtet længere ud. Vi er i hvert fald mange heroppe på Helsingør-egnen, der ser frem til at se dig på banen igen, fordi som sagt, du fylder stadigvæk rigtig meget, og har sat de store aftryk på klubben heroppe. Så alt det bedste med det. Vi skal runde af her for første del, men vi er jo ikke færdige med at snakke med hverken dig, Løns, eller dig, Husing, fordi vi skal tale Nordic Bet Liga, men det gør vi lige om et øjeblik, når det er, vi indleder del 2.